Anden kamp ved dette VM for mit vedkommende stod mellem Polen og Iran. Polakkerne var store favorit, men det kunne være, at Iran kunne overraske. Og det var også lidt specielt, at Irans kvinder spiller med tørklæde om hovedet. Så det var noget af en speciel oplevelse, denne her. Se med her og find ud af, hvordan det tog sig ud. Velkommen til kamp 2. Den starter cirka om en halv times tid. Det er Tysklands naboer Polen, der møder Iran, og en stor favorit kan vi vist godt sige Polen lige her. Polen og Iran har aldrig nogensinde mødtes før i en kamp, så det bliver også interessant at se. Men jeg ved aldrig, om Iran kan finde på at lave en overraskelse. Desværre er det bare ikke nemt at solge VM-billetter, som I kan se her. Det var det også til den kamp, vi lige har set. Der er ikke særlig mange mennesker i den her lejr, desværre. Det er lidt sørgeligt at se, at der ikke er flere mennesker, men det er bare svært at solge VM-billetter, men sådan er det. Vi er her stadigvæk til kampen alligevel. Men som sagt, der er ikke særlig mange mennesker, som I kan se. Der er pænt tomt. Jeg tror, det bliver svært at fylde alle pladser ud. Det er desværre sådan, det er. Der er 28 minutter til kampstart mellem Polen og Iran. Og jeg vil nok også sige, at Polen er pænt stor favorit. Men jeg tager lige en score prediction her inden kampen. Det fik jeg gjort med den anden. Jeg tror, at Polen vinder med 33-16. Nu har spillerne forladt opvarmningen, og jeg forstår jo godt, hvorfor de er svært ved at sælge ud. Der er ingen mennesker inde, det er totalt tomt. With number 8, så nu kommer polakkerne ind. Number 6, Emilia Galinska. Number 9, Magda Balsen. Number 96, Dagmar Lukin. Så polakkerne er kommet på banen. Ja, det bliver formentlig en mål over for det, men nu må vi jo se. Hold da op, hold da op. Asra Sandi. Number 4, Fatemi Merik. Number 9, Cesare Ie. Hold kæft, nogle navn, mand. Ej, men jeg ved ikke, om man ikke må gå det, men hold kæft, nogle navn. Det er svært at udtale for ham, der sidder der. Og igen, nu er de kommet på banen, så vil jeg hellere slukke kameraet for nationalmyndighed for de to nationer. Så nationalmyndighed lyder over anlægget over Polen, hvor man siger kæmpe favorit til det her opgør, men man ved jo aldrig. I hvert fald giver vi et forsøg i Iran. Og så er vi i gang med den her kamp. Iran starter på bolden mod Polen. Nu må vi se, hvad Iran kan ved det her VM. Det bliver interessant i hvert fald. God kamp. Første chance og første mål. På en kontra for polakkerne. Spillede 40 sekunder og kampen. Spillede 5 minutter og stadig ikke nogen scoring for Iran. Det kommer til at lidt, tror jeg, mindre om Camerone. Det bliver nok også lang tid, der går, inden de får scoret et mål. De mest entusiastiske fans her til aften. De iranske fans giver den altså gas. Men kvinderne forsøger at gøre det samme på banen. Det går bare ikke så godt i forhold til måltavlen i hvert fald. Ej, mål ikke. Så fik Iran smækket ned. 1-6. Det tog lige lidt over 7 minutter. Det var den iranske topscorer. Irans topscorer. Fantastisk, mand. Ja, der spillede 10 minutter, og der er frit mål. Og kan det med en scoring? Det kan det godt. 7-1 til polakkerne. Spiller de første 10 minutter. Spiller 12,5 minut. Stillingen er 9-1 til polakkerne. Efter de første 12,5 minut her, det er Det hjælper dem med en timeout for Iran. Smak sagde det for Kaudu Sasri Fardin. Sagde det 9-2. Spillede et kvarter, og de iranske fans er helt op at køre. Det kan være, de kommer mere nu af den. Nej. En stolpe. Underkanten og overlæggeren, 10-2 til polakkerne. Straffekast Iran. Ej, ja. That's a great save there for. Ja, det var godt nok. Desværre lidt indtil videre meget symptomatisk. Spillet 20 minutter, stillingen er 13-4 til polakkerne. Ja, de har da fået skruet lidt op for målscoringen indtil videre. Ja. De begynder at finde nogle huller.
nu er det positivt forsvar. Mål nummer 5. Time out for polakkerne. Det var lige efter, de faktisk scorede i Iran. 13-5 til polakkerne. Spillede 20 minutter. Iran scorer efter timeouten for... Hvad hedder det? Polakkerne. Og her har vi det iranske flag, der fandme... Det begynder at blive helt voldsomt over det hjørne der lige nu. Så straffe til Iran. Køligt det der! 7-13! Ja, det kan godt være, at de kommer i nærheden af point. Men de kan da være godt stolte af de første 23 minutter, kun bagud med 6. 5 minutter til pause. Dobbelt op for polakkerne. 14-7. Og Iran har spillet en fremragende første halvleg indtil videre, synes jeg. Altså scorer hele 7 gange. Jeg synes, det er sådan pænt imponerende. Straffekast til polakkerne, og stillingen er... Med en scoring 16-7 til polakkerne med cirka 3 minutter til halvleje. En første halvleje, der slutter nu her om 2 sekunder. Slutter her 18-8. En flot første halvleje. Synes jeg, Iran, det er faktisk rigtig godt kæmpet. Jamen halvleje, sko 18-8 til polakkerne, vi holder ikke til at spørge spille med den halvleje godt gang. Så er begge hold spillere kommet på banen til anden halvleje. Plus 10 efter første, 18-8 til polakkerne, det ligner en forholdsvis sikker sejr. Så startede de anden halvleje, som sagt 18-8 føring til polakkerne. Man kan vist godt sige, at det er... Nok skal nok blive til en sikker sejr til polakkerne, men spørgsmålet er, hvor meget de ender med at vinde. Så fik vi anden halvlejs første mål, og det var polakkerne, der scorede til 19-8. Chakmar Nukun. Magda Balsam scorer til 22-8 efter de første 5 minutter af anden halvleg. Er det endnu ikke blevet scoret for iranerne? Så fik iranerne scoret. Det var lige efter 5 minutter af anden halvleg, og så straffekast til polakkerne. Så er der straffe til Polen, det er Balsam, som skal tage sig af den, og det ender sidst endte det med en nederlag til polakkerne. Det gør det også den her gang. Ja, 25-10, der er spillet 10 minutter af anden halvleg cirka. Ja, det kan godt blive noget nederfin her i anden halvleg. Spiller 10 minutter af anden halvleg, og ærgerligt, det talte ikke den der fra Iran. Og så er der mål, ja. Første scoring efter at tage for Iran blev Polen 6-7. Vanvittigt det her! Iran har scoret 2 gange i træk, uden polakkerne at komme på tavlen. Hvad fanden er det? Det er 2 angreb i træk. Det er vanvittigt noget. Straffekast til polakkerne. De har jo misset de seneste 2. Skal de miste den tredje? Ej. 3 gange i lykkens gang. Spillet kvarter anden halvleg. 29-12 til polakkerne, som... Ja, indtil videre fører anden halvleg med 7 mål. Men det er vist ikke et mål for lidt. Iranerne har også mistet pusen. 10 minutter tilbage af VM-kampen her. 30-12 til polakkerne. Det er bare blevet større og større. De har vundet anden halvleg indtil videre med 8. Som ja, er vist ikke et mål for lidt. Det er direkte rødt. Ja. Den var vist god nok. Direkte rødt kort. For at stemningen direkte foran polakkerne her. Straffekast polakkerne. Lad os se, om det ender med et mål. Det gør det. Plus 19 til polakkerne nu. Straffekast til iranerne. Straffekast for Iran her. Lad os se, om det ender med en scoring. Det gør det. Time out for Polen lige efter straffekastscoringen for Iran. 31-13. Ja, det er snart færdigt. En scoring for polakkerne. 32-13 direkte efter timeouten her. Og nu er det 19. Straffekast i Iran. Skal de have et mål mere? Det skal de ikke, nej. Og de har så måtte score 5 mål i anden halvleg indtil videre. 5 minutter tilbage, og nyt straffekast til Iran. Og den her gang bliver den udnyttet. 14-32, 5 minutter igen. Nyt straffekast til polakkerne, og nyt mål. 33-14. Time out for iranerne med 1 minut og 50 sekunder igen, når de er bagud 34-15. Det er, ja, det er bare det sidste, vi kører på. Sidste chance.
Og det slutter ind i forsvaret her. 35-15. Og det var lige før, at det var 18-8 også her i anden halvleg. Det blev 17-7 i stedet for. Og ja, fuld fortjent polsk sejr. Og det var ikke rigtig noget at diskutere om, at det blev en polsk sejr. Sikker sejr til polakkerne 2 gange 10 mål sejr i hver sin halvleg. Dog fik de et mål mindre, og det gjorde iranerne også. Men ja, de vinder kampen, og det var en fin nok start. Det var alt for VM-dagen i dag.